Yes, who's back again. Yo, SK Games er simpelthen tilbage igen. Muchas gracias, afición. Este para vosotros. Ja. Han har været syg i et godt stykke tid, men nu er det simpelthen til at rate nogen nye fodboldtrøjer. Det er simpelthen alle Premier Leagues hjemmebanetrøje. Og så skriv ned i kommentarerne og like videoen, hvis I gerne vil have, at jeg rater jeres udbanetrøje også. Så det må I for hellere få gjort. Men vi starter hurtigt ud. Alle kender vores skala. Ja tak, så uha, okay, nej tak, føj. I har forhåbentlig set min Superliga-video, hvor vi rated alle Superliga-trøjerne. Den var altså rimelig god. Gå ned og se den også. Men vi har både Hanton. Pretty nice. Det kan man ikke sige, at det ikke er. Det eneste, der er, det er bare, hvorfor skal der stå det der sudo lige op i venstre hjørne og logoet lige i midt. Det er altså, det tager den ned, så derfor ender den kun på en okay. Newcastles trøje, den er altså også. Der er sgu ikke så meget der. Det er bare en Adidas trøje med nogle striber, og så en ret stor sponsor, som er måske lidt for stor i forhold til, hvordan den ser ud. Den ryger altså bag Wolverhampton på. Okay, der er vist en masse okay trøjer på den her liste. Eller er der? Det må I hellere finde ud af og blive i videoen til. Bare SK Games, han kan holde på seerne. Så har vi Eastwick. Altså, jeg kan godt lide deres logo. Men alt andet ved trøjen, det er altså ikke særlig godt. Jeg kan ikke lide, hvorfor skal der stå plus minus lige med de vil der, og X, jeg ved godt, det er et eller andet musikband. Okay, det ved jeg så ikke helt, men jeg tror det. Men nej tak. Altså, ellers, trøjen den er ellers meget fed, men det er bare det der sponsor der, det ødelægger det. Altså, hvorfor? Jeg synes, West Ham trøjer, alle trøjer i den her sæson, de er rigtig gode. De er altså cooked. It's cooking. Altså, især med den her hjemmebane trøje også, den ryger altså op på en uge her, og indtil videre den fedeste trøje. Så har vi Chelsea's bus sæde trøje, og det er altså rimelig speciel. Den er ikke nede på føj, men den er bag ved. Nej tak. De har lavet en udmærket udebane trøje, men hjemmebane trøjen, den har lige altså bare, jeg ved ikke hvad de har gjort. De har taget en blå maling, og alle har set det der, ikke? Hvor man putter en genstand ned i noget peberspray, eller hvad fuck det hedder. Og så kommer den op med en eller anden tilfældig farve. Altså, det ligner jo bare sådan noget, der er. Det er noget værre tjusk. Nej tak. Manchester City trøje. Jeg så ikke så meget til lyseblå trøjer. Siger jeg bare straight ud. Det er på ærmerne. Nej tak. Altså, føj. Ej, come on, City. De har lavet nogle okay trøjer, men den her, det er altså bare direkte føj. Jeg vil hellere gå rundt med den der Chelsea trøje end den her City-trøje. Folk nede i kommentarerne, skriv lige jeres mening om, men altså, umuligt, at I kan rate den mere end okay. Den der, det er altså bare rent føje. Nej, tak til det. Fulhams trøje, den er faktisk rimelig fin, synes jeg. Den har altså en fed krav, hedder det. Og jeg kan godt lide det der røde striber. Jeg ved ikke lige, hvad der sker her. Den kommer altså top. Uha. Umuligt, at folk kan være uenige med mig på den her. Come on, guys. Arsenals trøje, ja. Altså, jeg har hørt, at folk siger, at den er meget federe, end den er på skærmen. Den er meget federe i virkeligheden, hedder det. Men den ryger top, okay. Ikke så meget der. Den er fin. Det ligner sådan en flaske, som alle har snakket om. Det har I nok hørt. Og der er altså fuldt enig. Aston Villa har heller ikke rigtig lavet noget specielt. Det er også bare en okay, men jeg synes alligevel, den skal være foran Newcastle og bag ved Wolverhampton. Så kommer vi simpelthen til nogen, der har cooket den her sæson, Crystal Palace. Uff. Jeg takker sig for den der. Yes! My turn, assholes! Altså, jeg har set den i virkeligheden, og jeg har set den på skærmen, og begge steder, der er den altså bare konge. Det er en kongetrøje. Det eneste, der er mærkeligt, det er det der sponsor der. Men det har alle hørt om. Men det der er vietnamesisk. Liverpools hjemmebanetrøje, den er altså også bare okay. Der er ikke så meget der. Den er faktisk fin nok i virkeligheden, synes jeg. I forhold til, hvad jeg havde troet. Men den er altså ikke over Arsenal. Det synes jeg ikke, den har fortjent. Men den er altså også rimelig lækker med den krave der. Så den er okay, tror jeg, Liverpool. Så har vi Bournemouth hjemmebanetrøje. Jeg bliver ved med at sige hjemmetrøje, som alle er hjemmetrøje. Altså nej. Nej tak. Altså, Isfix er bedre. De har smidt det. Jeg ved ikke, om det er bronze, eller om det er guld, de har smidt på deres trøje. Som om, at de tror, at de vinder Premier League derovre. Nej, de rykker sgu nok ned. Ja, nej tak til den. Jeg håber ikke, folk derude har købt den. Det vil ellers være rimelig synd at have spildt så mange penge. Især hvis den koster 800 kroner eller sådan noget fis. Så har vi Nottingham Forest. Ja, ikke så meget der. Den er fin nok. Den er okay. Jeg er ikke så vild med Newcastle. Den er på vej til nej tak. Men altså, Nottingham. Kom nu med noget mere interessant. Deres sponsor, det hvad er det også? Et eller andet K-fodbold, eller det der er du lige om. Det er da mega ligegyldigt, come on. Leicester City,
Ja, det er også bare basic trøje, og så med kæmpe sponsor på, men jeg synes alligevel, det ser bedre ud end Nottingham Forest og Newcastles. Heller ikke så meget at sige der. Boring. Så kommer vi til Hollywood-stjernerne Brentford. Nej, tak. Siger jeg altså bare helt bærs. Hvad? Den er altså ikke rim. Den er altså rimelig grim. Den er ikke på føje. Der ligger Citys, den er altså ikke så vild med, men der skal nok komme en kollega med ned til den. Tottenham trøje, den er sgu meget lækker. Den er op på uge her. Jeg synes ikke, den er okay. Jeg synes, den er lækker. Der får den op på uge her. Så der kan Tottenham endelig vinde noget over Arsenal. Det er, at deres hjemmebane tror jeg faktisk er federe. Så Arsenal-fans, så slapper vi af derhjemme. Så har vi Southampton. Kan I huske, at jeg sagde, at City fik en kollega? Det gør de simpelthen er. Grimmeste trøje i ligaen. Kom fømt. Den er altså bagved Citys trøje, og den er faktisk også grimmere end selveste Viborgs udebanetrøje. Det synes jeg i den grad. Det er også en del på grund af sponsoret. Det er altså bare mega grimt. Man United, ikke noget specielt der. Top er okay. Hvis det ikke noget surprise der, tænker jeg for folk, at de her tre store klubber, de har deres trøjer på okay. Det er altså ikke noget, folk tænker, at duty rate ser rimelig højt. Og der er måske nogen på den der Arsenal der, men der er jeg altså ikke enig. Brighton, de har en rimelig okay trøje, men den røger jeg altså her bagved Aston Villa, og Leicester City kommer den foran, ikke så meget der. De er rimelig okay, alle de her trøjer, men jeg tror altså lige, at rykker den her ned. Newcastle, nej tak, der får mange trøjer på okay til det der, det er okay også. Så den røg ned på nej tak. Newcastle fans derude, det er bare ærgerligt. Det er imod ikke, jeg tager grad nu. Jeg er ligeglad. Den er ikke værd at være heroppe. Everton, jeg har selv en af deres trøjer med stik. Den er rimelig fin, men altså. Den fik jeg sat lidt forkert. Der er over Nottingham Forest ikke så meget specielt der. Og det her, det er min officielle rangliste med hjemmebane, tror jeg. Det var en lille kort video. Jeg skal lige så stille i gang igen med at lave videoer her. Og jeg skal også have skaffet mig FC25, så vi kan lave en ny karriere der. Men husk, smid et like og en kommentar, hvis jeg skal lave Premier Leagues udebane, tror jeg. Ellers så kommer der nok nogle andre ratingsvideoer. Men tusind tak, fordi I ser med. Subscribe.